Jeg vil her prøve at demonstrere, hvordan man arbejder sammen i real-time i BandLab. Man skal lige holde tungen lige i munden, fordi det, man ikke må gøre, det er, at man må ikke bare åbne sit projekt og så arbejde på samtidig og så trykke save. For så sker der jo lige præcis det, der ikke måske, nemlig at to har lavet forskellige rettelser på samme tid, og så trykker den ene gem, og dermed bliver den andens ændringer overskrevet, og så er det, at man pludselig mister data. Og der er jo ikke noget mere ærgerligt, end at miste en fantastisk solo, man lige har spillet. Så, vi skal lige holde tungen lige imellem. Jeg skal lige introducere, hvad jeg har på skærmen. Jeg har her min ene testelev. Det er testelev 1, som ses på det her billede. Og så har jeg min anden computer her, som kører sådan lige sit eget skærmbillede her. Og det er min testelev nummer 2. Og de har begge to, de er med i en gruppe her, og jeg kan gå ind og åbne deres opgave. Det kan jeg jo gøre ved at komme ind her, og så kan jeg klikke på de her bogstaver og sige Open in Mix Editor. Det gør jeg for den ene, og det gør jeg for den anden. Sådan. Det, der er nøglen til samarbejdet, det er at bruge den her fane, der hedder Collaborators. Der er der også en chat. Der skal man lige lægge mærke til, at der er en chat med alle de. Det er en personlig chat, det er ikke en gruppechat. Det er faktisk lidt irriterende, men sådan er det. Så hvis jeg klikker over her og har testelev 2 fremme, og jeg går herover til testelev 2 og sørger for at få testelev 1 frem, så skulle jeg gerne få det samme billede, og jeg kan sende en besked. Tester. Og den dukker op her. Så der er en chatfunktion, men det kan måske være rart at have hinanden på Messenger eller Teams ved siden af, så man kan tale sammen i real time. Nøglen til at arbejde sammen i real time er her. Det er at sige start live session. Hvis jeg nu som testelev 2 vælger at starte en live session. Sådan. Så sker der det, at jeg siger, at jeg er nu live. Nu er det mig, der laver noget. Og så får testelev 1 her advarslen, eller hvad hedder elev herover, får advarslen om, at der er en live session i gang. Så det betyder jo, at der er en anden, der arbejder på det her projekt, så nu skal jeg i hvert fald lade være at lave ændringer. Og hvis jeg vil være med, så skal jeg klikke på Join. Det gør jeg. Det tager et øjeblik. Så sker der det, at nu er de to elever i hver sin mode, hver sin modus. Eleven herover var i View Mode, kunne I se, og eleven herover er i Live Mode. Den, som har Live Mode, er den, som kan lave ændringer. Jeg har for eksempel lige nu en basgang, og jeg kunne så vælge at gå ind her i for eksempel i Loops, og sige, jeg vil da lige have lidt trommer på. Der var sådan nogle dejlige lo-fi hip-hop trommer her. Hip-hop drums, vi kan lige høre dem. Det er godt, det kører godt nok her i tempo 85, så det bliver lidt hurtigere, når jeg trækker den her op. Men det gør vi. Vi flytter den, og jeg tager ved og forlænger den lige, så jeg får 8 takter. Og jeg skal vist også lige have den her trukket lidt længere. Sådan. Jeg kan vælge her at høre det. Der er ikke lige så meget bas på, ser det ud til. Det var så fordi, det var en usædvanlig kedelig bas, den her bas nummer 5. Her er en med lidt mere gang i. Den snupper vi lige. Pointen er i hvert fald den samme, at det jeg gør her for den ene elev, det viser sig med det samme herover. Og eleven, der sidder og kun er i view mode, har muligheden for at følge med og kommentere. Kan I høre det spille på min lille computer ved siden af? Så kan jeg jo sige, det lyder fedt. Det er jeg glad for. Men ved jeg har en god idé til et blæseriff, der kunne komme på. Må jeg gøre det? Det må du gerne, siger eleven herover. Jeg går bare nemlig lige op her i min live mode, og så klikker jeg på de her pile, hvor der står, der ligesom antyder, at jeg kan skifte noget ud. Så kan jeg nemlig nu klikke her,
på det her symbol, og så kan jeg sige, at jeg kan give elev nummer 2 lov til at redigere. Nu er det elev nummer 1, som er i view mode, og elev nummer 2, der har lov at lave rettelser, og måske gå ind her og snupper det sjove saxofonriff og lægger ind i takt 5. Sådan. Og vedkommende tjekker lige. Godt, det var meget godt, synes jeg måske. Og I kan nu se her, at det dukkede straks op herovre ved eleven her, som kunne høre det. Så, samarbejdet fungerer. Vi skal stadigvæk holde tungen lige i munden i det øjeblik, vi har tænkt os at gemme. Den elev, der lige nu er i gang med at redigere, har ansvaret for at sige, nu er vi glade, vi er glade for det, jeg har lavet lige nu. Jeg trykker gem. Sådan. Så står der solution updated. Så er alt godt. Hvad nu, hvis man gerne vil arbejde lidt videre på det her, uden at være i live mode? Der sidder nogen og redigerer lidt, og jeg vil gerne øve mig lidt på min rap. Jamen, så har man heldigvis muligheden for at arbejde på det hele på en anden måde. Vi gør først lige det, at jeg afslutter den her live session. Siger end session. Og det gør jeg også lige her for den anden elev. Så kan man gøre det, at man går op i file, så kan man vælge download tracks. Og så tykker den lige et øjeblik, mens den gør sporene klar. Og når de er klar til download, så kan jeg gøre det, at jeg bare lige klikker her. Så gemmer jeg sporene. Måske behøver jeg ikke engang dem alle sammen. Måske hvis jeg er ligeglad med det her saxofonriff, så kan jeg jo lade være at tage det med. Jeg siger, jeg skal bare øve mig. Jeg skal bare have noget bass og trommer til at øve min rap på, for eksempel. Men ellers så tager jeg dem alle sammen. Og så lukker jeg bare den. Så gør jeg det, at jeg går ud af mit klasseprojekt. Og så går jeg herop i den map, som hedder My Library. Altså mit bibliotek. Og der kan jeg nu vælge at starte et personligt projekt. Og der kan man for eksempel vælge at sige import audio MIDI, hvis jeg nu har noget liggende, ellers så kunne jeg starte helt fra scratch. Og der har jeg jo de her to liggende, som jeg lige har downloadet, de hedder sådan lidt mærkelige ting, men nu kommer de ind her, og så har jeg dem. Jeg skal selvfølgelig sørge for at nu matche tempoet til hvad jeg havde i mit oprindelige projekt. Jeg tror faktisk, det var ændret til tempo 100, så det gør jeg lige. Hvis det var det, vi havde. Men det, der nu er pointen i det, det er, at hvis jeg nu laver mit rapspor, så kan jeg sådan set gentage det her kunststykke. Nu er jeg inde i noget, som kun er mit. Nu kan jeg redigere lige så tosset, jeg vil, og så længe jeg klikker save, så er jeg sikker på, at jeg har mine ting. Så hvis jeg nu for eksempel gerne lige vil have lagt lidt vokal på, så siger jeg add track, voice mic, og så tæller jeg bare lige ind over det. Det her er en rap. Det her er en rap. Og hvis jeg ellers synes, det lyder godt, det er jeg ikke helt overbevist om, så vil jeg jo nu gemme det. Men jeg kan jo faktisk lave samme trick. Jeg kan gøre det, at jeg eksporterer det her spor. Det kan jeg også gøre. Jeg kan igen sige File, Download Tracks. Eller jeg kan gøre det, at jeg højreklikker på det her ene spor. Og så kan jeg sige Export Track as Wave. Det er faktisk endnu hurtigere. Så kan jeg jo gå tilbage. Go to Library. Jeg kan gå ind i mit klasseværelse. Og jeg kan finde det færdige projekt, som vi alle sammen arbejder på. Og nu har jeg jo muligheden for at se, er der nogen, der er i gang med en live session. Og hvis de er det, det kan vi jo lige se, det kan vi lige lade dem gøre. Jeg går ind under Collaborators. Jeg ser, der er en live session i gang. Der er nogen, der faktisk redigerer. Jeg siger Join.
Og så spørger jeg pænt, må jeg være med? Og det må du da gerne. Så jeg overfører lige rettighederne til, at du må gøre noget ved det her. Sådan, nu er jeg i edit mode herover, og nu kan jeg så vælge, at jeg har mit vokalspor. Og der kan jeg sige drag and loop og audio midi file. Jeg kan simpelthen bare direkte klikke her, og så kan jeg vælge det, jeg lige har indspillet. Og nu kan det komme ind i vores fælles projekt, og det vil jo passe til, fordi det er lavet i samme tempo til det oprindelige spor. Og hvis jeg er glad, så siger jeg gem. Og så kan jeg jo vælge at overdrage kontrollen tilbage til den første elev. Som nu er i edit mode og har fået det hele med. Det her er en rap. Det her er en rap. Og det skal der vist laves lidt om på, men princippet er godt nok. Nu siger jeg så end session. Testeloden forlod min session. Og det gør jeg også her. End session.